Alrighty. Er vi også trætte af de kedelige, gamle gunsounds? Sådan noget som de der meget tøsede nogen. Så kan vi prøve dem her i stedet for. Der er ikke til, godt nok ikke til de custom made, men der er til de normale GTA. Jeg skulle meget gerne til de her kabinerifler også. Hvis jeg har skud i selvfølgelig. Skal vi se. Det lyder lidt aggressive med den her, men det er fordi der er nogle problemer med den her inde på vores server lige nu. Det er på grund af, at mine gunsounds går ind og ødelægger de originale, der er på dem her, fordi det er en custom made en. Så det går nok ødelægger det lidt for mig. Men sådan noget som normale pistoler, det kommer til at være lidt mere højere. Det kommer til at være lidt mere realistisk, og I får weapon shells med. Jeg ved ikke om man kan se det her. Det kan jeg også vise jer, hvordan man putter på i den her video her. Ellers skal jeg bare hoppe lige ind i det. Jeg kommer også til at vise jer, hvordan man putter sådan en reshape på. Og jeg kommer til at vise jer, hvordan man får weapon shells på. Og så kommer jeg til at vise jer, hvordan man får gun sounds på. Det er også meget simpelt. Så vi drikker lige det her ud. Så starter vi bare fra en enden af. Vi starter med reshapen. Du åbner den op. Så siger du browse. Så går du hen til, hvor de 5.5 er installeret. Hvor de der 5.5 application data og dit development. Tryk på en gang på dit 5.5. Og du skal være sikker på, at du er inde på den rigtige. Så når du har fundet den, og har valgt den, tager du tryk på next. Tager du den her. Du må ikke tage de under de andre, fordi det kan godt vælte og altså gå i stykker. Og så tager du og unchecker all. Og tjekker all igen. Så trykker du next. Så giver det lige noget tid til at download. Så imens den downloader, så går du ind og finder de 5.5. Går ind på den sådan application data. Igen. Så giver den lige lidt tid til at blive færdig her. Så når det er færdigt, så tager du alle dem her, der havde noget med reshape. Jeg har lidt meget ekstra lort her, det skal I ikke tænke på. Så når jeg har valgt alle dem her, så trykker jeg på den, der hedder cut. Så går I ind på jeres application data, så går I ind på jeres plugins, og så smider I den her. Jeg har det allerede, så jeg trykker bare erstat, fordi jeg skal alligevel have det opdateret. Og det er det samme, du gør, når du skal opdatere. Der kommer altid sådan en ny version om sådan hver uge eller hver måned cirka. Så jeg skal huske at sådan være sikker på, at det er opdateret. Så når du har gjort det her, så trykker du den en gang tilbage her. Så åbner du de 5.5 op. Den her mikrofon her, den er virkelig dårlig. Fanger alt lyd. Og så når du endelig kommer ind på de 5.5. Okay, så nu er vi... Ja. Så er vi kommet ind her. Du kan se, min der er downloadet som sagt. Men det som du gør, når du har gjort alt det der, så kommer der en, der hedder en add-on. Så tager du, kopierer den, der hedder fra add-on, og så ned. Og så når du har kopieret det, så lukker du de 5.5 ned igen. Og så går du ind på din Citizen FX. Så skal du huske, at det skal være den her. Så smider du den ind her. Så går du op på fil. Så går du ind og så save. Ellers så holder du bare Ctrl og trykker S. Så når det er gjort, så har du fået reshape på. Så kan du gå ind og installere alle de reshapes du har og har lyst til. Og så skal du bare smide ind på plugins. Og der ligger der også jeres Antrix, den I fik sidste gang i videoen. Med realisme. Og der kan I installere flere og så videre og så videre. Så rykker vi videre til weapon shell. Den er meget, meget simpel. I åbner den filen op. Går I ind på den her. Så tager I de her to filer her. Finder jeres 5.5. Så går I ind på jeres mods. Og så lægger I dem bare herind. Så trykker I replace. Det gør jeg. Og så bum. Så har I sådan en weapon shell siden. Så hver eneste gang jeg skyder, så kommer der sådan et våben shell ud.
Altså brugt patron. Det så I også i videoen til at starte med. Og så nu har vi så den sjove del af det hele. Så der går I ind og finder jeres Rockstar. Åbner det op. Og det her, det er til gun sounds. Til normal GTA-våben. Gå ind på settings. GTA. Trykker I på den, der hedder View Installation Folder. Åbn den. Gå ned i bunden. Tryk på den X64. Audio. SFX. Og så skal I huske, at I skal være inde på den her PC, Local Disk, GTA Legacy, X64, Audio, SFX. Så går I ind, finder de her to her, og så smider I de to ind i den her, og så siger I ja, og så lukker I det ned, fordi den gemmer automatisk. Og så er det sådan, I får weapon sounds, der er mere realistisk, der larmer lidt mere. Og de kan også nogle gange få i PvP, hvor den siger en eller anden mærkelig lyd, eller et eller andet sådan kartoffel eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad man kan få. Men ellers så bare det, jeg skal vise for den her video. Tak for at I så med til de 2 abonnenter, jeg har indtil videre. Det bliver virkelig lort det her.